Men jeg måtte undgå en eller anden, og så røg jeg igennem en træ i stedet for. Hey, vi skal den her vej. Jamen, så flytter der min gode line. Skal vi bare over her? Ja. Skal du tage for rambroen? Hvor tørt kan det være? Drown in 4 minutes. Hvordan fuck fik du gjort det der? Jeg prøver at spørge ham den anden, der lige faldt ud over broen. Det gik faktisk skyderes fint. Ved du hvad? Vil du vide, hvad det mest episke er? Nej. Jeg har det på film. Nå.